Bo, du er jo lige gået af som formand. Men altså, hvad har du synes om din tid i FUT, og hvad føler du, at FUT kan bidrage med? Altså FUT kan helt klart bidrage til mere sex i branchen, flere stoffer, kokain. Kokainpriserne er faldet meget efter, vi trådte ind i FUT alle sammen. Det er jo meget interessant, hvad du siger der, men hvad med Trællas generelt, og altså, hvad ser I med lægterne? Trællas er til for at blive lukket. Der er ikke nogen fremtid i det lort. Hvad siger Bo? FUT er godt. Og hvad tænker I med den fremtidige strategi? Hvordan er den? Hvad synes I om det? Det er for billigt. Alt for billigt. Hvad skal et medlemskab koste? Et sted mellem 100.000 og 3 millioner om året. Det er billigt, mand. Ja, det er billigt. Det er jo latterligt billigt. Ja, det er røvbilligt, men altså omvendt, så får du også noget netværk. Men hvad er jeres anbefaling til, eller hvad er jeres... Hvad vil I sige til nye FUT-medlemmer, der melder sig ind? Hvad får I FUT? Ja, så jeg vil klart anbefale alle nye medlemmer at melde sig ud. Ja. Og hvorfor? De er ikke brug for dem. Vi er klar selv. Ja. Det er statement. Ja. FUT, vi har ikke brug for jer. Vi er klar selv. Ja. Det er en eksklusiv klub, og de har ikke brug for de der tabere der. Jamen, Bo og... Er der mere champagne? Bo, jeg siger tak for interviewet. Det var inspirerende. Det var en god tale.